Jakob, som jeg har kendt siden han var nærmest startet i butikken. Han spørger mig så, om jeg kunne forestille mig at dekorere en tønde for et taiwanesisk whiskymærke, Kavalan. Og jeg tænker, det lyder som en rigtig sjov idé. For det første, så elsker jeg at male på træ, og det her er jo så sådan et træfad, som har duft, og det er en sanselig oplevelse næsten at få fadet ind i sit galleri. Jeg går jo og samler fotos, og det har jeg altid gjort. Og for år tilbage arbejdede jeg med et gammelt asiatisk billede af badende kvinder. Det underste af fadet er jo sådan set en balje, kan man sige. Så får jeg lov at have noget af fadet til at stå råt, hvilket jeg utrolig gerne vil, fordi det er smukt. Så får jeg flettet lige pludselig den her historie med badende kvinder ind i, og så sammen med faktisk en lidt nordisk udsigt. Det er ikke nødvendigvis en asiatisk udsigt. Det kunne være lidt hvor som helst. Alfa og omega er det vigtigt for mig, at man kigger på tønden, og så får du også et vindue ud til verden. Når den skal ud af mit galleri, så skal den en tur til Paris, og så kommer den i det fine selskab med alle de andre fade, som kunstnere fra andre lande har udsmykket. Det bliver sjovt.